Far over the misty mountains cold. Hallo så folkens, og velkommen tilbage til mig. I havde nok ikke regnet med at se mig i en video, altså selve this. Men jeg kom på en god idé. Jeg sad sådan og spillede lidt CSGO, og så tænkte jeg, kunne det ikke være fedt i den her video at have mig med? Fordi at jeg har tænkt mig at snakke om noget sådan, og hvor i den her video har jeg tænkt mig at sådan køre hen over en video, og så sidde og snakke, og så tror jeg forberedt lidt i den her video. Håber jeg lidt, det er det jeg skal begynde på nu, køre. Men lige nu sidder jeg enten og tænker, fuck han er lækker, for det gør I jo. Altså, eller så i den der hatergruppe derude, der sidder det ude på højrefløjen. Ja, det er højre. Jeg er ny til det her. Men så enten så sidder I der og tænker, fuck han er lækker, eller så sidder I der, fuck han er grim, over der, fuck. Men jeg håber I sidder op, eller i midten der, og så sidder og tænker, standard. Men jeg vil bare lige give jer en update også, det kan jeg lige så godt skynde mig at gøre her, det er sådan alt muligt video det her. Som I kan se her, ja, I har ikke set mit værelse før, men I kan se en blå lampe der. Og en blå stol. What? Den her. Men jeg rejser mig lige op. Ja. Yeah. Den her blå stol er en Arosi. Arosi. Jeg har fået den i sidste uge. Nej, den her uge er det vel stadigvæk. Det er søndag. Så ja. Jeg sidder her med en ånden, der lugter af alkohol. Jeg var ude at feste i går. Sammen med en masse fyre. Pis fedt. Så jeg vil bare lige sige, at den her, ikke? Fuck, den er dejlig at sidde på. Og jeg købte den på Black Friday på Shark Gaming. Jeg lægger et link nede i description til Shark Gaming, for det var der, jeg købte den. Fuck, den er lækker. Men altså, jeg kan lige give jer et blik af, hvad fanden jeg sad på før. Kan lige løfte den op. Armlinen er røget af. Flækket jeg. Du ved. I ved. Ikke lige sådan, jeg sad bare. Puff. Og så faldt det af. Og så væk med den. Ud med den fucking gode ting. Men det var bare lige sådan det. Nå ja, og så. Jeg har lagt fucking meget Fallout 4 ud her på det sidste. Men det er fordi, jeg bare har optaget 50-60 episoder frem. Og det er bare. Og jeg var bare sådan lidt. Nu kan jeg endelig komme frem med facecam og sådan noget. Og undskyld, hvis det her ikke er den bedste kvalitet. Det er på min mobil. Jeg er faktisk i gang med at oplade et gammelt kamera for at se, om jeg kan få det til virke. Og så også. Jeg vil faktisk også gerne have lavet en unboxing på en ting, jeg købte en måned inden Fallout 4 udkom. Det var. Ja, det larmer. Ser det ikke før. Men det var den her. Så tænker jeg sikkert, hvad? Har jeg en atombombe liggende? Selvfølgelig har jeg det. Jeg er venner med Obama. Den her lille bas her. For jer der kender Fallout 4, så ved I hvad det her er. Det er en nuke. Mini nuke. Som du så skyder afsted. Og den indeholder. Tada! Alle Fallout-spillene op til Fallout 4. Det indeholdt ikke Fallout 4. Men 1. Jeg ved ikke, om vi kan se det. Omvendt her. Det indeholder 1'eren, 2'eren, 3'eren, eller Tactics. Fallout Tactics hedder det. Fallout 3 Game of the Year. Og Fallout New Vegas Ultimate Edition. Og så var de fandme så crappy. Så smed den her ind. Jeg ved ikke, om I kan læse det ned. Det kan jeg vel. Fallout 4 står der, og så var bare sådan, der tænkte jeg bare, har jeg været sådan heldig og sådan fået Fallout 4 med, så det var sådan. Nå. Please stand by. Fuck. Tænkte jeg bare. Så var jeg bare sådan. Lol. Så var jeg vel nødt til at pre-order det. Og det har jeg, som I kan se på min kanal. Hej så folkens, og i det her har jeg tænkt mig at sidde og tale om XM1014.
Det er en, altså mindblowing, altså bare sindssygt latterlig shotgun, synes jeg personligt, i CSGO. Den er bare så latterlig, synes jeg, fordi at i nærkamp, specifikt nærkamp, synes jeg i hvert fald, den kan sagtens bruge til at snipe med, altså putte et snipersigt på den bitch der, og så kan du stå nede for den anden af banen, får sikkert et headshot også. Men når jeg bruger den her shotgun, så tænker jeg, hvor er jeg klam. Hvad gør jeg? Hvad laver jeg med mit liv lige i øjeblikket? Fordi jeg ender næsten altid oppe i top 3, når jeg bruger den her. Og det er bare fordi, prøv lige at se det kill, jeg lige fik. Det var nærmest et snipe for helvede. Den er så dadelig. Men den her shotgun, jeg havde lyst til at tale om den, fordi jeg brugte den her forleden. Og så tænkte jeg bare, det er jeg næsten nødt til at snakke om det her i en video. Bare om det her våben i sig selv. Fordi jeg normalt, når jeg spiller competitive, så bruger jeg ikke den her. Fordi jeg bruger næsten ikke shotgun. Så bruger jeg mere den AK-47, som er mit yndlingsvåben. Eller en M4A1S, som er den med lyddæmmeren på. Den vil jeg faktisk hellere bruge end det her shotgun. Men det er ikke fordi den ikke er god at bruge i competitive. Det er bare lige præcis i deathmatch, som jeg så spiller her. Der er, når alle bare spawner ind fra højre til venstre, bagfra og alt det der, så er det altså fedt lige at spawne ind, stå lige stille lidt, fordi så er du udødelig, så står du lige der. Og så kommer de hen sådan, ah, han bevæger sig nok lige op med det eller andet, og så finder de så ud af, at du har en shotgun. Så bliver du kaldt noob ned i chatten, og så er det bare lille dreng, der råber af dig, og råber bitch og alt muligt af dig der. Du ved, CSGO. Men i hvert fald, så vender du dig lige om, og så plukker du dem lige. Altså, hvis der er mange, altså. Men altså, så plukker du dem lige alle sammen. Duk. Og hvis du kan finde noget at ramme headshot, så gør man lige det. Men den her shotgun har 7 skud i magasinet, klar til lige at blive affyret på en gang, når du spawner ind. Og 32 skud til overs, som du kan lade med. Som jeg sagde tidligere, den har en kæmpe fordel i nærkamp. Det hele den her lille fordel. Den er, og som jeg også sagde, den er faktisk også okay i langdistance. Den er faktisk, jeg vil faktisk sige, at det her det er nærmest et lille maskingevær. Okay, det er jo sådan, det er ikke når du holder den inde, den skyder. Men den kan stort set skyde de 7 skud, den har til rådighed, lige så hurtigt som du kan klikke. Det er så om det er, om du går til klik og ramme. Det er så op til dig. Men den kan bruges på begge hold. Både terrorister og counterterrorister kan have den. Og jeg var inde på en hjemmeside, og så søgte lidt på den, og så kiggede lidt rundt. Der kostede den, der sagde hjemmesiden, den nok kostede 2.000. Jeg har ikke lige det, må jeg undskylde. Så kan I måske skrive ned i chatten, kommentarerne, at fuck du, nej, den koster 2.000 og 1 krone. Nej, okay, det kan den ikke. Det skulle lige passe. Men det var stort set, hvad jeg ville snakke om det her på. Jeg ville bare lige hurtigt lave en lille indlæg, og så kunne I sidde og kigge her. Det blev ikke så lang video, det her. Men jeg synes godt nok, at den her video har jeg lavet alligevel noget ud af. Fordi selvom I nok har siddet og set, hvad, 10 minutter, skal vi sige det, 10 minutter af den her video, så vil jeg bare sige tak til alle jer, der ser med derude. Og sag. De 10 minutter her, dem har jeg arbejdet en god 3 timer på, og så sidder I sikkert, hvad, det kan ikke passe. Altså, jo, det kan det egentlig lidt, fordi jeg først har siddet derop, så har jeg skulle tænke, så skulle jeg undersøge. Men ellers synes jeg bare, at jeg vil sige tak til alle jer derude, og jeg tror næsten, jeg har vist 24 subscribers, eller så på engelsk, abonnementer, det lyder lidt dumt på dansk. Men jeg har nået 24 subscribers, og det er jeg bare fucking glad for. Så hvis I liker den her video, så bliver jeg bare mere glad. Og hvis du er ny, ved du hvad, velkommen. Jeg vil bare sige, ses.